Shrek. Hvad? Nå, jeg har lige kommet, jeg kommer mod Shrek. Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til noget... Hvad? Nej, lad være med at åbne dem der, vi crasher serveren igen. Velkommen tilbage til noget mere Lucky Block, hvor der vi ikke åbner nogen af de her Lucky Blocks, fordi det crasher serveren 2000 gange sidste gang. Kova. Åh, undskyld. Oj. Skal du være opført og pænt, eller så må du derud. Jeg har ikke lyst. Jamen, du aner ikke, hvor lang tid jeg har brugt på lige at prøve at fikse serveren her, så det er ved med... Okay, det var sådan en lille. Kan du lade være med det der? Jeg har også en, der er større. Oj. Jeg har sådan en potion her, du lige kan få. Whoopsie. Og kærlighed. Og cookies. Og så giver du mig det der tilbage, ikke? Yeah. Ja. Alt jeg havde, du gav så lige de. Nej, gider du ikke lade være? Jeg dør hele tiden. Jo. Okay, nej, så falder jeg af. Godt. Vi løber bare lige igennem det her level, fordi... Det gik skidt sidste gang. Der spawnede 1 milliard mobs, og vi kunne ikke dræbe dem og alt muligt andet. Så nu... Jeg nåede faktisk mere eller mindre igennem rav. Ja, du var der kun 2. Skal jeg lige åbne dem for dig? Nej, lad være. Og uden at crash serveren, men til gengæld fik jeg en masse ting, jeg ikke har brug for. Hvorfor overhovedet løb det risiko? Åh, jeg har en gave til dig. Prøv at komme her. Jeg kan slet ikke komme derhen. Wow, der er senge. Wow. Hvorfor bliver man... Wow. Jamen, det er fordi, jeg prøver at udlægge dem. Nå. Nej. Fjernet bedrock. Fuck, det er genialt. Hvad skete der der? Jeg ved det ikke, jeg døde altså. Du løber ud over verden, det er rigtig flot. Jeg løb ikke, jeg eksploderede mig selv ud over. Nå. Fuck, det var genialt. Skal vi altså lige prøve lige at komme til den anden ende uden at dø, ikke? Kom, ja, jeg er her nu. Jeg synes, okay, men jeg trykker bare lige på pressure plate. Tak skal du have. Og så her, tag den her kurve. Åh, ja, det passer perfekt, når det er love-levelet. Hvad er det her for en blomst? Rose, jeg lige har givet dig der. Jeg vil have rosen tilbage. Okay. Vi tager også lige den her potion sammen. Bum. Jamen, jeg har jo alt i forvejen. Nu er jeg jo usynlig. Ja, det er også. Øj, der er hjerter og flyvende ting her i den kurve. Øj, og ninja-ting. Hvad er det her for noget fis? Det ved jeg ikke. Har du fået et eller andet, der er godt? Jeg har en masse... Jeg ved ikke, hvad det her er. Okay, jeg prøver lige. Jeg fik ekstra liv. Nej, ja. Det godt var ikke prøvet. Så godt. Rigtig godt prøvet. Vi har ikke så små nøgn. Jeg redder dig lige. Jeg har rent faktisk nok livet til at overleve det der. Yay! Okay, spawn point ind på bedrock-blokken. Det er nok en god ting. Det er måske en god idé, ja. Vil du have en? Nej. Det var det, jeg placerede. Der fik vi den der creeper. Vil du have en til? Nej, jeg vil ej. Og en til. Og endnu en. Og hvad med en mere? Hvad er det, du ikke forstår? Jeg siger nej! Okay, fint. Det var fordi, jeg har stadig 50. Jeg har 63 af dem. Okay. Lad være. Kor. Ej, nej. Så sender du den bare ud i universet. Den skal ikke stå foran mig. Nå, skal vi gå i gang, eller hvad? Sure. Jeg har et missil. Ja. What? Ja, tak. Hvad fanden? Du eksploderede os platformen. Nej, ikke igen. For helvede, Kasper. Jamen altså, jeg skulle lige prøve missilet, det så da så episk ud. Ja, men... Ja, det er jo selvfølgelig uheldigt. Det er beklageligt, at sådan noget kan ske. Jamen, du har sikkert eksploderet alt for meget i forhold til... Nej. Jo, du har. Vi kommer aldrig tilbage. Nej, jeg bruger bare et lille missil, og så sker det der. Et Ups. Lille missil? De der drager der, ikke? Nu drager jeg måske forhastet. Nej, gå nu væk. Gå nu hjem, drager. Nej. Nej, det er ordentligt træls. Faldt du ned? Ja, jeg gjorde. Ikke sjovt. Har vi ikke et eller andet, vi kan... Har du ikke et våben, der skader sindssygt meget? Nej. Nej, det tror jeg ikke. Wow. Okay, det der, det er voldsomt sager. Jamen, jeg ved ikke, om det går det eller skidt. Oj, jeg har en ting. Du bruger ikke en pump mere, vel? Nej. Ja, tak. Der driver jeg de her entities. Fuck. Nej, hvad? Hvad har du kastet? Du har ikke kastet noget som helst. Der var et TNT. Nej. Jeg slog med mit TNT, så var det her. Nå, sådan der. Ja, okay. Yes, yeah. What? Mm. Jeg kan ikke placere blokke. Kan du ikke placere blokke?
Nå, det er fordi, jeg går igennem mode 2. Jeg er lidt dum. 3, 2, 1, go. Oh. Au, det er ikke bagligt der. Hvad er det, jeg har spawnet? Aner det ikke. Jeg ved ikke, hvor vi skal ud ind. Oh, jeg kan ikke komme ud her, så falder jeg bort. Nej, det der, det må bare ikke ske. Nej, ikke lukke op. Ikke, jeg har ikke lyst til at kigge op. Åh, oh, du er anus. Hvad så? Jeg troede, jeg fik noget godt. Det gjorde jeg ikke. Åh, oh, der står trader med ham der. Tror du, du var bugget for evigt altid? Jeg er lidt i tvivl om, jeg skal tage de her 17 lucky blocks, eller bare skal dem ligge. Hvis der er for 11 pink lucky blocks, skal jeg så tage dem? Altså, det vil være god stil lige at blokke op og tage dem alle sammen. Ja, ja, nå, okay. Nej, de er inde i en kiste. Nå. Så jeg skal selv placere dem. Tag dem for det lulleskrue. Ja. Eller lad være. Jeg tænker ud bare, at se, man crasher nok i forvejen. Ja, det har du nok ret i. Jeg har fået en enchanted pufferfish. Det er altså noget andre fisk. Wow. Godt. Og kig op. Og det var anvendt igen. Og hey, dem er jeg så blevet god til at dodge. Oh god, det var mig. Oh god. Ja. Og du skulle vist aldrig have en bue, du lige kunne... Ja, jeg ved i hvert fald, at mit spawn point er væk, så jeg... Det er der, jeg kommer til at løbe mega hurtigt med det. Du skal lige lade være med at dø. Okay, tak. Det er ret godt lavet, det der, faktisk. Ja, jeg sidder fast. Vil du se, når sejlen går? Der er cheater lige, jeg måske en lille smule, fordi jeg ikke åbnede sådan halvdelen af dem, ikke? Men det er lige meget, der kommer til at være en masse, så det går nok. Men der er ikke nogen her? Nej, det forstår jeg heller ikke helt. Men prøv at se, hvad det var, jeg gjorde med mine sko, klar? Nå, nej, det er fordi... det er fordi, det her, det er den ene lucky block, der ikke kunne load. Det er den her night. Så der er sikkert heller ikke noget i kisterne, vel? Nej, der er bitrock. Lad være med at tage det, for vi ender bare med at fange hinanden. Jeg er blevet nausea. Ja, det var ikke med vilje. Kastede du lige på den? Ja, det var ikke med vilje, jeg ramte også mig selv. Det var da super fedt. Tak skal du have. Okay, jeg har intet liv på. Ja, det er rigtig rart, du lige ramte mig med den poison, det er ikke engang til. Skulle det være en anden gang? Wow, ja, vi er tilbage det. Hertil. Ja, vi har også været for. Yay! Velkommen til vores eventyr. I jagten på det rette vej. Det er mit liv, altså. Det er hacks. Øj, fik jeg en pinking? Har jeg ikke hvis noget der vi får de der... Hvad hedder de der? Nå, dem. Nej, Tensi, ja. Er det det? Ja, men jeg skulle til at sige, de der dejlige brønde, så skal vi måske bare lade dem være. Nej, kast altid ting i brønden. Jamen, det de eksploderer altid, og der kommer altid sindssygt mange creepers og ghasts, og jeg ved ikke hvad. Ja, men det er stadig de hyggelige gårde, ikke? Det var de fantastiske. jeg kom ud af sådan en fælde der. Okay, der er ikke noget jord under nu. Ups. Jeg har fået endnu hurtigere pickaxe end før, så det... Prøv at se. Så nu kan du ikke kontrollere den mere, eller hvad? Jeg kunne lade være med at... der starter til death. Ej, er du sød, eller hvad? Man giver mig alt dårligt i hvad? Ej, Kova. Det var ikke mig. Prøv, jeg overhælder dig. Let's go. No fight. Nå, nu er vi her. Ja, så kommer vi videre til lava-blokken. Okay. Husk spawn point. Ja, det var ikke godt. Ej, jeg føler ikke, at der sker noget. Jo. Åh, nej. Altså, jeg har et godt svær her, som jeg tænker, du godt vil prøve. Fuck. God. Det der TNT-lok i sort, ikke? Men det var ikke engang... Det første TNT der, det var dit eget. Ja, men det sprængte ikke i luften, tror jeg. Nej, men mit sprængte heller ikke. Men er det kæmpe, det her? Ja. Hoi! Jeg kan godt lide at tænke. Prøv at kompensere for noget, tror jeg. Nå, er du ved at være klar til de her? Nej. Vent lige, giv mig noget. Nå, men jeg tror, jeg har fire protection. Nej, kunne jeg røge... Det var ikke med vilje. Nej. Det er da ikke med vilje, når jeg slår på en ko, at du så bliver sendt flyvende. Kalder du mig også en ko nu? Jeg slog ikke på dig. Nå. Så ville du nok have taget skade. Okay, det tager mig bare evighed at dø. Du har 1000 liv, ikke? Jo, det er tæt på. Også mig. Prøv lige at tage dem her på, ko. Jeg smider mig til en t-sort, så sker der ikke noget mere, hvad? Tag lige de der sko på at løbe en tur. Men skal ikke bare holde dem i hånden? Jo, også det. Woohoo! Ja, fortjent. Vent lige, hvorfor har du smålet tårn af grise? Nu skal du høre, det kan jeg ikke svare dig på. Det er ikke noget, jeg selv har bestemt. En god pickaxe. Oh god, ej, hvor er der bare giants igen, altså.
raus. Oh, altså, mine, de lagger helt absurd meget lige nu. Ja, men nu er vi kommet til et punkt igen, hvor vi kan crash serveren endnu en gang. God. Tredje gang er lykkens gang, du ved. Det ja, det er ikke så fedt, når det er lavaen ikke rigtig kommer ned. Hun har sagt MC. Hej. Jeg har en babykobra. Jeg smider lige sagt. Jeg har en internet dragvæg, hvis der vi skal bruge det til at trade med. Ja, nu har jeg også en død mere på mit CV, hvis vi nu skulle bruge det til noget. For helvede. Det er, det er selvfølgelig uheldigt. Det er ikke bare uheldigt, det er møj uheldigt. Nej, simpelthen møj uheldigt. Prøv at overveje, hvor hurtigt jeg er til at speed bridge. Ja, det er du faktisk ret... Er du bare speed potion på, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jeg er i hvert fald ikke god til det. Okay, jeg har lige sådan en brønd mere. Er du klar til at crashe den igen? Sindssygt meget fyrer. Den er overhovedet ikke tæt på crash. Nej. Nej, serveren er ikke med i min FPS, var du sindssygt. Ja. Oh, jeg har fået det bedste svære spillet! Jeg er død nu. Hvad fik du? Må jeg prøve det på dig? Ja. Jeg ved ikke, om det er det bedste svære. Skadet det overhovedet? Ja, jeg dør faktisk af en 3-4 hit, så dem der. Kur. Nej, så tager jeg sige til mit forsvar, jeg har ikke noget armor på. Nej, jeg har kun hjem nu. Og det så er det måske ikke så godt. Men det har altså sharpness XXV. XXV, så 25? Ja, det må det vel være. Dang. Det var lidt sjovt. Ja, det er okay svært. Ej, jeg hoppede ikke over alle de ting, de står droppet. Ja. Det er nu det, altså. Ups. Men de her Delta-items, det tror jeg næsten er noget af det bedste også. Så hvis jeg lige kan få noget mere armor over det, vil jeg bare være super duper glad. Jeg troede faktisk, den her pickaxe var god. Åh, jeg fik en hoe! Lad der lige være noget... Nej, der er en lort på. Det er lige gået op for mig, den pickaxe, jeg troede, der var god, ikke? Den har slet ikke... efficiency. Den har i stedet sharpness. Jeg køber også... der er rimelig mange flere af de her, end jeg havde forventet. Ja, jeg køber lige en evil potion her, Kora. Er du klar til lige at teste den? Okay, Kora, test. Ja. Ham der overhovedet. Ja. Jeg har wither i 6 minutter og 20 sekunder. Ja, men det bliver du glad for. Og mining fatigue, så jeg dør. Oh god, de her blazes, ikke? De yep. Jeg tror, vi er ude i en... er du klar til, at jeg dræber hele lortet? Cleaner ja, den? Tak. Jeg glæder mig. Vær så god. Ja, der går lige lidt tid, før vi dør, tror jeg. Det er ligesom om blazes, det har sømmer det. Rækti. men altså, det er så typisk, det der. Og det er selvfølgelig, det er mindre heldigt. Vi er back, Kova. Vi er sandme back. Woohoo. Ja, okay. Vi håber bare på, at der ikke kommer flere fireballs. Ja, og andet, der kan udlægge serveren, tænker jeg. Ja. Men jeg tror kun, det er de der blazes, der er det største problem i hele verden. Det var også dem, der ødelagde den sidste gang, tror jeg. Ja, men serveren er allerede død. Oh god. Nej. Okay, det var bare din explosion, der var sådan lidt delayed. Ja, sådan er det. Ja, det men det er fordi, den spawner både de der mange places, ikke? Sådan 100 af dem. Ja. Og så spawner den samtidig bare 1000 fireballs. Det er der ikke nogen, der kan hamle op med, altså. Nej. Jeg har en dårlig nyhed. Hvad er den gode nyhed? Ja, jeg fanger i noget lava, og jeg har ikke flere blokke. Du svømmer bare direkte op igennem. Ja, det bliver jeg da nødt til. Okay. Her Yemeni. Oh god, kæmpe slime. Jeg elsker altså min knockback stick. Det er seriøst noget af det bedste, jeg nogensinde har fået. Wow, ja. Halløj. Hej. Jeg løb. Jeg fik lige en babysakke. Så er det på et bukser til mig der. Nej, en killer bunny. Den dør du ikke af. Nej. Ja. Så er der, det her, det er mine yndlingsblocks. De er dejlige, de her night nogen. Ja. Du er der har jeg mit gamle svær. Det er også... Det der dejlige, den der romantiske rose, du gav mig, ikke? Ja. Må jeg godt smide den? Okay, ja. Det er sådan, du ser mig. Ja. Nej, jeg spørger. Jeg vil ikke gøre det, hvis jeg ikke må... Smide den af helvedes til. Nej, jeg vil da ikke gøre... Hvorfor skal du have sådan en stor svær? Jamen, er nice, ikke? Jamen, hvorfor? Jeg skal også have nogle kastestjerner. Du prøver at kompensere for et eller andet, er jeg ikke i tvivl om. Jamen, prøv lige at kigge på det, altså. Hvor lækkert det ser ud. Og jeg skulle lige have et desk. Nej, jeg havde ikke sat mit spawn point. Det er da lidt irriterende, det der. Du kan bare TP. Ja, det kan jeg da. Det kan du da. Det er det, du kan. Må jeg lige prøve Wow. Ja, men jeg skulle lige prøve sådan en kastestjerne. Okay, yes. Wither i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Ja. Yes. Nice. Det var jeg lige. Det kunne jeg lide, det der. Det kunne jeg rigtig godt lide. lille glæ. Ja, det var jeg alligevel lidt glad over. Nå, er du klar? Jeg er så klar. Parat til start. Til ku.
Oh, jeg finder en eller anden troldmand, og så falder her bare ned i lava. Jeg er så glad i dag, jeg... Hvad sker der? Jeg kilder mig selv, jeg er magt. Nå, der står en eller anden troldmand og skyder på mig. Jeg fattede slet ikke, hvorfor der... Ej, hvorfor virker med spawn point ikke? Det er fordi, jeg har fået sådan en kæmpe ting her. Okay, jeg har wither, så det tror jeg ikke, det var. Jeg tror vi alle sammen... What the... Men jeg fik også en brønd. Og den her gang var det dårligt. Rigtig dårligt. Når du falder ned på luften og bare springer det jeg hele. Jeg har halvandet... Okay, jeg skulle til at sige... Hvordan druknede jeg? Jamen det er fordi, man kan få sådan en forbandelse, hvor det er, man bare bliver dømt til at drukne lige meget, om man er i vand eller ej. Okay, så forklarer det, hvorfor jeg tog skade hele tiden. Ja, ja, ja. Det blev jeg også meget sur over sidste gang. Åh oh, nej, den der den skal dø. Okay. Nej. Ja, ja, eps. Nu er vi mining fatigue. Nej, jeg har mining fatigue, eller hvad er det her? Ja, det er fordi, at vi fik sådan en lille bad af en. Ja, det er sikkert kill all day, det der. Yes. Hvor jeg fik et eller andet? Hvorfor er der et eller andet usynligt, der tæver løs på mig? Jeg ved ikke, men er det her svært? Ej, det er også kæmpe! Okay, hvor jeg bliver nødt til lige... Okay, det gjorde ikke så meget. Ja, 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 ja. Hallo? Gaming. Åh, hvorfor er der sådan nogle usynlige monstre her? Hvorfor er det, jeg kan løbe hurtigt, når man kan løbe hurtigt på de der blokke, eller hvad? Ja, inde i midten, der sprinter du bare afsted. Det er da irriterende. Ah, det er ret rart. Okay, det der, det var også apropos, ret, ja. Kæmpe lucky block. Ja. Okay, jeg klikker på den. Jeg vil bare ud herfra. Jeg smadrede, jeg døde også. Jeg så bare i chatten, der stod Kofatas blew up, ikke? Og på det tidspunkt, der var jeg stadig liv i bedste velgående. Og det er selvfølgelig også... Årh, det er uheldigt det der. Jeg glemte at holde shift ind på de der grønne satan. Nå ja, oj, ja, det er godt du sagde det. Det skulle jeg også lige tænke at gøre. Okay, det bliver altså ikke den bedste vej vi har hen, men... Det bliver bedre end ingenting. Jeg har fået et name tag. Jeg kan navngive dig alt muligt. Jeg kan navngive dig... Kan du navngive mig? Wow. Ja, det kan jeg nok ikke, men... Kan du så ikke altså... Ja. Hvis der kommer en ko, kan jeg navngive den. Ja. Jeg kan navngive den Dinnerbone, Grom eller Jeb underscore. Thomas. Ej, hvor er det irriterende, jeg når ikke at gå med en... Jeg tror, jeg faldt i void. Ja, jeg faldt i void. Nå, du er nødt til lige at få den her på dig. Ah, du er da irriterende. Jeg går modsat af, hvad jeg normalt ville. Ej, og så hopper den! Hvor er det irriterende? Okay, det er rigtig godt. Okay, jeg kan bare kravle op ad væggen nu. Den gav bare sådan en random potion effekt. Ja. Ej, de der grønne blokke! Jeg har ikke nogen blokke, så jeg står lige og venter. Jeg har blokke, jeg har cloud blocks. Åh, det går. Alt er bedre end de grønne blokke, lad mig sige det sådan. Ja, ja, ja. Ja, de her, de er dejlige. En lynkarl. Nej. Jeg hælder drager. Jeg troede lige, vi blev fri fra dig. Åh, det er min pet-drag. Ja, som lige men den dræbte. Så. Super sød. Slemme kæledyr. Hvorfor kan jeg overhovedet? Hvor lige er henne, Kobe? Skal jeg trykke på pusher? Tryk på den. Tryk på den. Som var det en bums, mand. Den skal bare... De er heller ikke dumme. Det er creeper lucky blocksene. Der er blokke her. Dem har jeg ikke prøvet nu. Jeg tør ikke at tage de der creeper lucky potions. Men du får... En... Til månen! Det var ikke så stort. Du røg ikke om overhovedet. Nej, jeg sidder fast et eller andet sted og har wither og blind... Hvad er det her? Jeg har... Jeg har klods 3. Klods? Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Det er en effekt. Det er noget, man ikke var god for dig. Den rykker fuldstændig rundt på mit inventory, når det der sker. Det er spændende. Nej, det er irriterende. Nej, det er rigtig fedt. Så skal du lige stå og bruge over på lige at sortere det tilbage. Ja, og lige at skabe lidt underholdning imens. Gider du lade være? Nå, vi er i gang. Nå, en drag. Nej, hvor er vi allerede i gang? Ja, vi er i gang. Og vi er døde. Nej. Lad være med at dø ved det der. Jeg skal lige se, om den har et eller andet godt. Hvad? Er det den ved at bygge? Jeg tror ikke, den har. Jamen det er sådan en lille ting til mig. Kun for mig. Det er rimelig mange creepers. Det er kun for dig, det der. Kun for dig. Har jeg nogen hjelm? Jeg har ikke nogen hjelm. Okay. Og derfor der lige var sådan en lille hæk op. Et lille? Bare halvdelen af maden. Gider du lade være med det der? Ja, jeg dræbte mig selv. Det var så ikke med vilje. Og du døde ikke, vel? Nej. Nej. Det var jeg ikke kalkuleret. Jeg ved ikke, hvad det her er for en sauna-klub, jeg har startet her. Det ved jeg da ikke, men har du nogle blokke, der ikke er... Ja, jeg har wool. Sådan. Hvis du lader være med at dræbe mig, så lader jeg måske være med at dræbe dig. Launch! Hvis vi nu bare lader dem være, så vil de sikkert ikke lagge helt lige så meget. Wow, kill a bunny, honey! Oh god. Ej, det er en af de mest pinlige ting at dø til at gå.
Det var da ikke med vilje. Ej, hvor er det pinligt. Men jeg døde jo heller ikke til dem, jeg begik jo selvmord. Jamen da. Hvad? Døde jeg du? Kom lige, jeg overlevede, og så bliver jeg bare tepet hen til døden. Jamen, jeg kan ikke respawn. Nu kan jeg respawn. Jeg var halvvejs igennem maraton, og så bliver man bare myrdet. What? Jeg døde, fordi jeg prøvede at slå på dig. Det er så lidt. Er det din hjelm? Ja, det er det måske. Jeg kan ikke slå på dig mere, så dør jeg bare instant. Nå, men vi har samme hjelm. Jamen. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Så bygger du bare et fort. Ja, sådan er det. Så skal jeg dør, når jeg slår dig nu. Øj, der er en ko. Name tags. Dinnerbone. Sådan. Jamen, det er da irriterende, at vi ikke kan slå på hinanden. Hvordan kommer vi så nogensinde igennem vores fight? Jamen, så tager vi den jo bare af. Så nej. Så er voksne mennesker. Hvordan overlevede jeg det her? Okay, der griber sådan. Nej. Jeg, ikke. Jeg er i live. Jeg troede, jeg var død. Det er jeg ikke. Jeg men så var jeg ikke død. Nå, kan du så ikke lige træde på en pressure plate? Jo, det kunne jeg jo godt. Hvis du spurgte. Nej, hvorfor slår jeg dig? Jeg er en idiot. Når du døde? Det er jo tæsk. Okay, den går til gengæld rigtig hurtigt i stykker. Hvad? Den er da Unbreaking 3000. Jamen, kan du se, hvor meget den har mistet? Ja. Det kan jeg da. Nøj, hvor er jeg i Indigo? Må jeg se dig? Nej, du er da pivfræk. Tak. Du blev oprigtig glad for det. Det er jeg synes faktisk, at det er jeg glad for. Nå, er du klar? Nej, overhovedet ikke. Jeg kan ikke finde ud af, hvad for noget jeg skal have på. Nej, det sådan har jeg det også. Det er en dårlig tøjdag, Gova. Jamen, sådan er det hver dag for mig. Det er, hvad har du på, så du ikke mister noget liv? Gova, lad være med det der, for jeg mister rent faktisk liv nok. Jeg havde her meget sat spawn points, så det er bare rigtig. Nå ja, det har jeg heller ikke. Rigtig glad for. Sådan der, nu er vi begge to sat spawn points og sådan noget der. Så kan vi gøre sådan her. Okay, så er der sauna goose. Så lad os udlægge spawn pointet. Yeah, lad os løbe. Det var heldig lovlig mange af kastet der. Ups. Jeg kom til at... Nå, det er fordi du rappede ud. Okay, vi er i gang så. Du har lige sat den i gang, det er perfekt. Shrek? Hvad? Nå, jeg har lige kommet... Jeg kommer mod Shrek. Somebody once told me my man. Na. Der er Shrek. Han står over langt hjemme, står over slikkepind med Shrek på. Ja, jeg kan videre. Jeg kan ikke åbne Shreks kister. Nej, vi kan ikke gøre noget. Jeg tror, at serveren er crashet. Shrek, hvad har du Nej, sådan der. Vi er back. Ja, okay. Sådan der, perfekt. Vi er ikke som sådan rigtig back. Jo. Back. Shrek, for satan, da du lækker hele svineriet. Skal jeg dræbe Shrek? Der dræber jeg Shrek. Okay, jeg kan smadre Obsidian Instant. Ja, men der dræbte jeg dig. Ja. Fortjent. Har du sindssygt også når det hele sumpen bare spawnet ind? Ja. Hvad har du for en pickaxe? Det ved jeg ikke, men den kan smadre Obsidian Instant. Må se. What? Det synes jeg er lidt nederen. Jeg kom til at smadre en af dine Lucky Blocks. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Jeg kom til at smadre hele banen, så vi ikke fik. Det er selvfølgelig også rigtigt. Hvad sker der for Shrek lige pludselig? Jamen, det ved jeg da ikke. Og det var på den første. Jeg er kæmpe fan. Så var bare velkommen. Løb. Ja, men jeg dør, men jeg skal... Jeg kom ind til Delta nogen. Giv mig lige en hjelm, eller en pickaxe, eller et svær, eller et eller andet, der eller går. Eller TNT. Hvad sker der for Dinnerbone joinet? Oh my god! Dinnerbone! Det kan være, det er en af de køer, jeg nævnte Dinnerbone lige før. Som joiner. Ja, jeg kalder dem alle sammen Dinnerbone. Et eller andet siger mig, du har meget bedre gear end mig lige, PT. Det synes jeg er lidt... Nu siger man, jeg ikke ved, hvad jeg laver, så du går ikke rigtig glip af det store. Nej, men det er da irriterende. Jeg vil da også have det gode gear. Men jeg har jo ikke godt gear. Du har en pickaxe, der siger bare 2. Du har svært, når man kan nakke mig. Ej, falder ned i reven. Jeg falder simpelthen ned i reven. Nej. Jeg stoppede det vand, jeg var i, fordi jeg ville tage en lucky block. Og du falder af i void. Så kan der står pizzaer bare heroppe. Hvor? Nå. Fedt. Fedest. Der dræber jeg lige en pizza. Jamen, jeg kunne ikke spise den, men... Jeg dræbte den. Jeg fik en masse babyhunde. Det er også endelig. Nej, men de faldt i vøjt alle sammen. Undtagen en. Det er Chosen One. Hvad skal den hedde, Kåre? Thomas. Thomas, alle dine brødre er døde. Nej, der er 2 i live. Nå, okay. Der er både Thomas og Thor. Men hedder de ikke allerede noget? Ved jeg ikke noget egentlig at se. Jeg løber videre. Jeg skal ikke stå og kigge på dine hunde i evigheder. Den der eddergang, den hedder Pufferfist, tror jeg.
Nå, ja, fedt for den. Jeg har sådan en eller anden irriterende funktion, der gør, at jeg kan gå op ad blokke. Gider den lade være? Vældig, en gang til. Så, nu står jeg lige oppe i mit helt eget paradis. Ja, ved du hvad, det er skønt, du. Tak. Jeg er så glad på din vegne, altså jeg er simpelthen bare... jeg er selv rigtig glad. Jeg føler mig bare som et meget bedre menneske, efter du bare kom op i paradis. Åh, jeg fik lige Hvordan fuck kan du komme derop? Jamen, der er sådan et launchpad herinde, du må godt komme op og kigge. Nej, så er der sådan nogle billede. Nej, det skal du ikke. Er der noget, jeg har fået knockback C. Jeg kan ikke engang trade med mig, troede jeg. Okay, jeg kan slå dig ud over verden nu. Men hvad med hvor meget? Knockback C. Hvor meget er den knockbacker? C? Det ved jeg ikke. Nej, der blæses igen. Du ved bogstavet C. Ja, det, jeg er med på. Ja. Men jeg ved ikke, hvad C står for. Nej, det, det er vel... Er det ikke 500 eller sådan noget? Det kan godt tænkes. Ej, bare jeg løber den, jeg er et B-score. Du har aldrig set mig løbe igennem banen så godt. Der er virkelig mange af de der blazes igen. Ja, jeg overvejede lidt at dræbe dem alle sammen. Men så kom jeg også i tanke om, at serveren er slet ikke tæt på crash, så hvorfor gør de på forhånd? Fordi de irriterende er helvede til. Wow. Ej, jeg kom til at sætte mine pumper i vejen! Jeg tror ikke, du kan. Er du sikker? Jeg tror, man skal stå på en blok, når man gør det. Nej, det skal man ikke. No. I will forever die. Forever. Forever this. I wanna be. Hvorfor har ham der en... Jeg kan ikke respawn nu. Jeg kan ikke nakke ham. Jeg tror måske, jeg crasher serveren der. Der kommer en bomberman ud af en lucky block. Det er selvfølgelig også uheldigt. Kill E. Bomberman, han ødelægger lige den server der. Han siger, det kan være lige meget. Jeg kommer med min kæmpe bazooka og nakker hele svineriet. Er vi tilbage? Vi er tilbage! Jeg er langt ned i void. Og jeg er så tæt på mål, og skal jeg lige få crashet serveren endnu en gang? Åh nej, boss battle. Åh nej, ja, okay. Hvad er det her for en wither? Det er Witherstorm for, ja. jeg har en dårlig nyhed. Hvad så? Jamen, jeg er i game mode. Skal jeg være det? Nej, det vil være det snud, er det ikke det? Jo, jeg tænker, jeg lige går i, eller sætter et spawn point. Jo, det kan du godt, ja. Du skal være sådan mod sådan en kæmpe stor Witherstorm på et tidspunkt. Åh ja, der er tre Withers tilbage i starten. Der er også tre hernede i bunden. Jamen, har du set Minecraft Story Mode? Nej. Nej, okay, men der er sådan en kæmpe stor Witherstorm. Jeg one-shotter de her Withers. Stærke sag. Simpelthen, stærke sager. Og er der også alt muligt klart musik nu? Ikke på min. Nå, horribel. men jeg kan... Nej, hvor er den stor. Hvordan kommer vi hen til den? Det ved jeg, jeg prøver bare at løbe forbi den. Der er okay, kæmpe mellemrum. På det grønne blok, ups. Har du nogen blokke egentlig? Ja, det er jo sådan set lidt det spændende. Det tror jeg nemlig ikke, jeg har. Nej, jeg tror, at serveren muligvis er crashet igen. Nej, jeg kunne dræbe mig selv. Okay, Og dog. Åh, dog, den har det ikke godt med det her Witherner. Skal jeg lige nakke den? Ja, gør det. Heller er det, end at serveren dør. Men tror, det er en 50-50 lige nu. Den døde. Yes. Smukt. Okay, men skal vi gøre det sådan, at den ene starter... Vi starter i hver sin side Svex hus. Eller sådan en Svex ø. Der går sgu ikke mange 5 minutter, før det er eksploderet. Skal vi sætte en spawn point i hver sin side? Nej, men jeg har spawn point tilbage på den ø der. Se, det er faktisk en god point. Jeg skal ikke have spawn point. De der grønne blokke, ikke? De bliver min død. Oh, vent. Oh, vent. Der er lige nok en blok, jeg lige vil åbne først. Nej, lad nu være, og det crasher det helt. Nej. Jo, det gør. Jeg crasher ingenting. Slap af. Skal jeg åbne den der delta-ting? Nej, jeg fik ikke en delta-pickaxe. Hvorfor? Hvad gør den? Den er bare based. Jeg havde sådan en sidste gang. Den var virkelig god. Alle de der delta-items, de er bare alle for OP. Nå, er vi klar og parat til start? Lige 2 sekunder. Sådan der, så er jeg klar. Okay. Klar, parat, start. Okay, du står sikker på mig andre. Ja, jeg tager de her potions. Let's go. Blev du ramt? Nej. Nej. Jo, det er noget råd. Åh, men jeg har min stik jo. Ej, det er jo ikke sjovt, din nød. Du har hjelm på, din satan. Det var men du døde også. Nå, jeg må ikke have den på egentlig. det ved jeg, jeg har taget den på nu. Al mit armor døde bare instant, da jeg stod på dig med det. Okay, så lad os lige tage mag. Nej. Jo. Så æd den der, og æd den der. Det lyder episk. Okay, du rammer mig med den elendigt. Godt, jeg tager bare min episke healing potion.
What? Sådan. Nå, du har hjelmen på, selvfølgelig. Lad os lige droppe det. Jeg mistede alt mit armo, din ged. Ja, det er selvfølgelig uheldigt at være dig, hva'? Wow. Du kan finde på det. Wow. Nu tager jeg det store episke svært. Det her, det tror jeg var ret godt sidste skru. Jeg bliver lige nødt til at hente noget nyt armo. Og når du siger det, så skal jeg også det her. Nej, jeg tænker bare, det er sådan lidt... Altså, bare tag det første, du finder. Jamen, jeg har taget det første, jeg finder roligt nu, Kovacic. Jeg ved lige, hvor det bedste er. Det er jeg ikke i tvivl om, din nød. Let's go. Du har en boot her, ikke? Du kan sætte ikke noget ramme. What? Okay, det sagde jeg for tidligt. Du skal jo ikke stå så tæt på kanten. Nej, det er fordi, at... det er dumt. Det er rigtig dumt. Okay, jeg gemmer mig ind i sexhus. Bare kom ind og banke på. Jeg kommer ind og banker på. Banker jeg dig lige tilbage. Altså, jeg vil sige, det er lidt af en invitation, man får, ikke? Jeg står og gemmer mig. Du gemmer dig rigtig godt. Jeg tror slet ikke, du kan se mig med min store svær. Fandt du mig, hva? Fandt du mig? Så kunne man finde mig, hva? Hvorfor ændrer på dig? Det var en fejl. Hvorfor dør du ikke? Det gjorde jeg så også der. Tak. Jeg havde forventet, at jeg ville klare det lidt bedre. Okay, jeg bruger et andet svær nu. Nå, du har de der sko på, der ikke giver knockback. Men er det min hund eller din hund, det der? Det er muligvis min hund. Jeg tror det var min. Jeg håber, det er min. Det er din, men jeg tror det var min. Du har lige dræbt den! Hvad har du regnet med? Hvad laver du? Min lille hund! Det er vildt kaos, det her. Jamen, så dør der. Så dør der, Cortez. Mister du overhovedet liv? Nej. Mener du det? Sådan der. Jeg mister det lidt her, det er, ikke, som man siger. Jeg tror bare, det er, fordi jeg drak en god potion før. Wow, din scammer. Ja, men på den gode måde, ikke? På den gode måde. Okay. Den der mister jeg liv af. Straf af, svær. Men nej, det er, fordi jeg har sådan et eller andet lifestyle på, så vi eneste gang slår. Nej, det mener du ikke, det der. Ej, hvor klamt. Det er jo guf. Nej, hvor er det guf. Hvor er det guf, Kåre? Hvor er det guf? Der. Nå ja, det er slet ingenting, jeg har brugt min knockback-stik. Hvorfor, hvorfor? Jeg kan ikke bruge knockback på dig på grund af dine dumme sko. Du er så gusten. Ej, jeg er dejlig. Nej, jeg kan virkelig ikke stille noget op imod dig, jo. Det virkede som om, at du havde det bedste gear, ikke? Så... Ja, men så kommer gusten, Per, bare. Okay, jeg bliver også nødt til at have mine sko på. Den kan jeg meget bedre lide. Nå, det kunne du alligevel. Måske fordi de var fucking OP. Fucking dejlige, altså. Ed noget til en T-kore. Når du rykker ud igennem? Nej. Simpelthen ikke. Det gør du nu? Nej, det gjorde jeg. Så kan du lære det. Okay, bro. Jeg har lige sidste våben, men vi skal prøve at teste mod dig. Nå ja, jeg bør nok også prøve noget andet. Oh god. Yay. Okay, hvor lang afstand kan du lige slå på? Yay. Bliv derovre, kommer. Bliv derovre, jeg bøller dig lige tilbage, altså. What the fuck? Lad være med at komme tæt på mig. Lad være med... On guard. Nej, jeg har ikke flere pil. Øj, det er uheldigt, hvad der er. Har jeg ikke flere pil? Det ved jeg da ikke. De har Infinity, men jeg har ikke flere pil. Det er unlucky. Nå, Kåre, hvad skal vi sige? Er det en det? En decideret uafgjort til mig. En uafgjort til dig, det tager jeg. Det er tilfredsstillende for mig. Så lad os lige stå ved siden af hinanden, og så vi ligner, vi er gode venner. Jamen, du ligner et trollface. Trolder jeg ligner en lucky block på hovedet, eller sådan noget. Det er bedre end det her. Hey, du er så smuk, at det halve kunne være nok. Okay, det er kun en fuld set armor bonus. Ja. Ja. Wow. Jamen, tusind tak, fordi I sad så med, og tak til Kovacic-drengen for, at du vil hjælpe mig til at blive bedre til de her lucky blocks. Jamen, det var så lidt. Jeg er blevet bedre til at restarte en server, hvis jeg kan crashe. Det er sandt. Oh, yeah. Jeg drak lige den værste potion i verden. 10-10. Godt gjort, Kåre. Okay. Det var åbenbart slemt, når du vælger at dræbe dig selv. Jeg var blind og... Hvad har det her? Har du fået din kæmpe bøf? Ja. Lad os lige sige farvel, mens vi står med bøfferne. Ja, jeg faldt lige ud over. Fordi sådan er jeg. Det er uheldigt. Ja da. Står og vinker med dem. Jamen, så vil vi sige mange tak, fordi det var, jeg ser med på den her video. Hvis I godt kunne lide den, må I meget gerne smide like, så kan det være, vi laver noget igen i fremtiden. Og så må I bare have det super godt indtil da. Farvel.